Godt. Godt. Og drej rundt og skub. Ja, godt, Mathias. Og Mario, kom så. Godt, Mario. Lige tilbage med ryggen, så kan du bedre få ham til at gå frem. Godt. Dygtig, Mathias. Godt. Lige ind med fødderne, før du kommer her. Husk, hvis halen er nede, så sker det ikke. Nå. Jeg skubber den lige ind på midten. Ja, det er det.